nødt til lige at afbryde nyhederne, da vi har en efterlysning. Nana fra Kolding vil lige komme ind nu og informere os om, hvad det er for noget. Hej Nana. Hej. Godt. Hvad er det for noget med dig? Du ringer til os i dag. Jamen, siger du, jeg kan ikke finde en genre. Jeg mangler En genre? en bestemt genre. Kan du prøve at beskrive, hvordan ser genren ud? Den er smuk, og så er den beundringsværdig. Beundringsværdig, okay. Ja. Har du nogle særlige kendetegn eller et eller andet? Jamen, den er delt sådan lidt op i strofer og vers, og du ved, og sådan. Strofer og vers? Skal jeg tegne for? Jeg kan tegne for. Det må du meget gerne. Ja. Prøv at se, det her, det har vi nogle ord. Det er en strofe. Og så har vi det ord igen, ikke? Ja. Jeg bare vælge nogle ord. Og så hele det her, så hvad et vers. Cool. Men jeg er ikke med. Kan den her genre synges? Og det kan den. Og der kan sættes melodi på det, ikke? Så kan det bare... Kan den også rime? Det kan rime. Den kan også rime. Enderime, det kan være billedsprog, den kan det hele. Det er da perfekt. Hvor gammel er den? Ser du, den er omkring de der 914 år, så den er Pretty old. Pretty old. Ja. Men det laves stadig, altså den bliver stadig brugt hver dag. Vi bruger det hele tiden. Hele tiden? Jamen, hvor har den sin oprindelse henne? Sin oprindelse i middelalderen, altså i 1100 til 1500-tallet. Okay. Ja. Men nu synes jeg, du snakker lidt om det der, og sådan lidt, ja, du går godt ind på den her genre, men har du nogle søskende, brødre, familie? Den har faktisk to søskende. To søskende? Brødre. Jeg har ikke helt styr på kønnet. Med epik og drama, og de savner altså den her genre utrolig meget. Epik og drama, okay. Har den her genre en bestemt måde at tale på, sådan et sprog, den sådan kører i? Prøver den også at vække nogle følelser på mig? Helt sikkert. Følelser. Always. Perfekt. Ja, hvad hedder det? Men jeg synes egentlig, inden du har givet en god beskrivelse, så må jeg jo ringe, hvis I ser den. Hvornår så du den sidst? Den så jeg sidst i min sidste lektion med Simon. Simon? Så det må være AP? Helt sikkert. Fordi jeg tror også, jeg har tænkt den her genre, men da jeg så genre, jeg så den altså sådan her ud. Ja, det tror jeg egentlig også, at man kan. Det tror jeg faktisk også. Hvis I har set den, så ring. Kort.